Nå, så bliver det sgu endelig tid til endnu en afsnit med Blade of Agony. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Det er jo tid siden. Jeg kan allerede sige, at jeg har fået gennemført første episode af det her spil. Så det var sgu ret godt. Især at der var sådan en rigtig... hvad hedder den nu? En rigtig reference til Indiana Jones. Men det vil jeg ikke spoil for jer nu med det samme. Men altså, det er i hvert fald noget helt andet i forhold til bare en plakat af Harrison Ford, så... Det var ret grineren. Nå, men hvis jeg husker rigtigt, så er det her en ret hurtig bane. Det er bare at placere nogle eksplosioner, og... Upsi, så er vi færdige. Den tog sådan 19-20 minutter for mig sidste gang, jeg prøvede den første gang, så... Det bliver en lidt kort afsnit. Men altså... Andet det tager jo fandme snart en time, så... Well, let's go out and get them. See ya, suckers. I miss. Kaptajn Ryan. Er han en god dreng? Så spørgsmålet om vi kan finde nogle secrets, som jeg ikke har set før. Han er bare yber nakkeren. Han ser noget bedre ud i forhold til dengang han var fuldstændig gennemtæsket. Willy boy, Willy Søvndal. Nå, lad os bare få gemt alle sammen. Så. Man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i et glashus, men ja, så er det godt, at vi ikke bor inde i et glashus. Det er sjovt som mørkt, det her. Okay, kan lige gennemtænke, hvad vi gør. Ja, okay. Granat til jer. Lortepul. Man. Godt den der. How dare you? Shit for brains. Nå, er det heldigt. Okay, der er ikke noget med, at den åbner. No. Men, der er i hvert fald en kiste herovre. Vi har allerede en nøgle til en kiste. Shit. Nice. Fordi nøglen til den er sådan helt derovre. Så man skal gå sådan lidt frem og tilbage, hvis man skal have de der ting med. Så. Okay. Hvorfor vil jeg ikke have nogle riflepatroner til den her? Havde vi ikke brugt den der bandage der? Det kan godt være, det er en af de her baner her, hvor man har for sindssygt mange bandager. Så det er sikkert godt nok, at vi ikke har nogen. Okay, Stuart. Jeg skal de der nazister nogle pryl. Achtung, sterben. Ich bin nicht Sprichmach. Et eller andet. Så er man.
Sådan der. Fik vaben. Ja, altså, nu har vi allerede tre af de der bandager der, så det er rimelig frækt. Der kan sgu egentlig godt være, der er en secret herovre. Aloha, mahalo. Her er absolut ingenting indtil videre. Ja, det er jo lidt spild af tid. Fuck det. Bare lidt. Anyway, jeg prøvede det med snydekoder, ikke også? Og så får du sådan en ægte chain gun, sådan en kædegevær, ikke også? Og den laver en fandens masse pistolhylster, og så har jeg fundet ud af, ærgerligt, at de ikke bliver liggende. De forsvinder efter sådan 60 sekunder, eller x antal elementer. Så det ved jeg ikke, efter man har brugt måske 100 skud eller sådan noget, så forsvinder de første, de så stille. Og man kan jo ligesom gå ind i options og få full option menu. Så var det vist gameplay settings. Og så det der bullet chip decals og sådan nogle ting, debris lifetimes. Det er i måde hvad fanden jeg gør, så bliver det altid, så træder de ikke i kraft. Altså også selvom jeg gemmer og laver, hvad fanden hedder det nu? Her nede i bunden. Safe current settings. Det bliver ikke gemt, så det er lidt noget pis. Spørgsmålet om det er bare, om det er mening. Sådan er det bare, eller det er en bug i spillet eller et eller andet. Men det er sådan en ting, jeg synes, der er fed i Brutal Doom, at du kan sætte den til, at de aldrig forsvinder. Og sådan maxkapaciteten, den er på uendelig. Så der er bare sådan 1000 brugte plasmacellemagasiner og ja, riffelmagasiner og hylstre på både shotgun og riffel, så den bare bliver liggende. Så hvis du sådan går frem og tilbage, så siger du, det er jo der. Det er derfor, det ligner en svinesti. Nå, der er lige en medic der. Jeg skulle nok få sådan en anden job i stedet for at være sådan en nazi hjælper. Sukker, det sikker dig. Men der er noget med, at jeg har de der medics, dem kan man, shit. Så går stille, fed app. Okay, nu tager jeg bare lidt hurtigere, eller tættere på. Åh, sukker, mand. Han er ikke bevæbnet, så man kan ligesom tvinge ham til healing. Så vi prøver det. Du bist nicht hier, hilfen. Hilfe! Hilfe! Lad os sparke dig. Okay, jeg fatter det ikke. Det var i hvert fald meningen, men ligesom... Okay. Jeg får liv. Jeg skal bare være i nærheden. Den giver mig lige så stille liv, ikke også? Eller skal man ligesom gøre en bange, eller? Fordi nu stoppede den. Måske kan jeg ikke få mere ud af ham, så fuck det. Lille lortunge. Nå, det var den der nøgle snakker om. Så skal man hele vejen tilbage igen, hvis man ikke havde ind i forvejen. Så. Ja, der er ikke mere at komme efter. Jeg skal sådan lidt springe. De her i luften. Og så er der en af de her døre, der åbner, og så kan så gå ind i en af dem her bunker.
Nå, okay, let's do it. Let's see, okay. Nice, shotgun. Den har jeg ikke fået endnu. Okay, spilletiden. Vamos. Schnell, überschnell. Hvad siger du? Din sukker. Okay. Der er et specifik område, ikke også, hvor du ligesom skubber nogle stiger, og så er der bare en fucking mange vagter op lige ovenover. Det var virkelig noget. Det var sådan lidt, okay, de får nogle par håndgranater. Så laver jeg lidt safe scumming, så jeg er ligesom loaded. Quick loader. Hvis vi får en rigtig håndgranat. Spørgsmålet er, om vi kommer til at gøre det samme. Hvad er satan? Har du spillet et... hvad hedder det nu? Car Mechanic Simulator. Ja. Så er der Gestapo her. Svinhul. Nice. Jeg har kun fundet et hemmeligt rum, altså hvor man ligesom skal skubbe til væggen i den allerførste bane. Så de er sgu rimelig godt gemt væk. Det er ikke lige sådan, man lægger mærke til dem. Men det er sådan, at der er en lille indhak, så man skal ligesom kigge på geometrien, om det ligesom går indad. Lige sådan et par centimeter. Alright, let's do it. Det burde jo være piece of cake, det her. Ja, det er så fedt, den her rifle der. Du kan bare one-hit dem. Det er ligesom en shotgun, bare til lang afstand. Jeg har haft en anden job i stedet for. Ass juice. Ja, især dig. Jeg skulle måske have været maler i stedet for. Okay, lad os se om der er springstof i det lort der. Ja, selvfølgelig er der fucking springstof. Fuck det. Hvad er det her for noget? Det kunne rent faktisk læses. Fedtsynet. Fedt gesigt. Okay. Jamen, de går op i astrologi og sådan noget. Numerologi. Alt inden for det okulte. Okay, vi lader det der stå. Det giver lige mere, end vi har brug for. Så det er good to know. Stærpen. Okay, der er altså ikke mere at komme efter. Motherfucker, det er også rigtigt.
Og så er der nogen heroppe. Ja, selvfølgelig. Motherfucker, mand. Lille bundet. Røvsvin. Alright. Der var ikke engang noget guld i den skid, så det var sådan lidt spildt, men når vi kommer tilbage igen, så er der fyldt med vagter igen, så I guess, så er det lidt færre. Shotgun. En shotgun kunne være ret lækkert at få. Fuck mig, man. Passer på arbejde hele bunden. Husk mig selv. Så stille. Fuck hovedet. Det er sgu hårdt at være blød. Det må jeg sgu sige dig. Okay, vi får kraft i en håndgranat. Røvhul. Også dig. Anyway, der er en sjov ting herovre. De har en pølse herovre. Pølsetyskeren. Hvad er det for nogle perversiteter, I laver? Ja. Kraftedemes ulækre. Vi laver videnskab. Ja, din mor er videnskab, mand. Så må det sgu snart være en shotgun. En kasse med de der 792. Nice. Og mere medic end vi har brug for, så det er jo bare super. Anyway, jeg troede også at der var sådan 8 baner per episode, ligesom i Doom, så de har taget det samme formular, men der er faktisk kun 6 baner i første episode. Så det går lidt hurtigt, men lige regner med. Og ligesom alt muligt andet, altså. Man starter jo en new game, og så en ny episode. Så alle de her ekstra ting, det kan man sgu lige så godt få brugt. Altså bandager og sådan noget. Så du kan jo ikke gemme på dem til den næste episode. Aloha mahalo. Bismillah. Her kommer der også sikkerhedsvagter med garanti. Nå. Så kommer vi en smule udenfor.
tror jeg. Og så skal jeg bare springe det næste lort i luften. Jeg skulle have haft en større gun. You stupid malaka. Oh, det var bare... Hvad fanden hedder den nu? Ja, jeg har aldrig fundet koden, og de sagde i hvert fald noget med, at koden til den her dims, den skulle være tæt på. Og der er ikke en skid fødselsdags ting her, så... Jo, oh, nej. 13. december 2009. Ja, ja, ikke 2009. Wow. All right. Fuck det. Men jeg har ingen idé. Jeg har virkelig ingen idé. Hvem bruger den der? Pas. Hvad er det der? Det... Vi finder sgu en video med det på YouTube. Så der er mange måder, man kan ligesom gøre det smart. Fuck hedder det nu. Oh shit, der har vi jo her fede svin. Hvor bliver den shotgun af? Abedreng. Hvad siger du så? Din fede gorilla. Stor lidt lort. Lort unge. Kappe det gæld. Nå, det er vist heroppe, svin er. Vi har tre håndgranater. Ja, fuck jer alle sammen. Okay, fuck det. Kom nu op for satan, mand. Det er så dumt. Sådan, man skal ligesom, man skal kigge opad. Jeg ved ikke, Half-Life, det var vist lidt smartere. Men det kan jeg sgu ikke helt huske, om det var samme princip. Altså lidt, så skal man opad. Ah, men fuck nu af, mand. Seriøst, hvad fuck skete der lige for det der? Vi skal opad. Okay, nu vil han gerne. Fint, det var ligesom, han var helt stuck, så... Fuck. Fucking spasser på arbejde, man. Fuck det der. Jeg har sgu to af dem der, hvis jeg kunne. Jeg holder ikke kraftet med kæft, man. Der er ikke nogen. Er det nazi-spøgelser? The power of Christ compels you. Kræfter med flæk jeres røvhuller, mand.
Vi har så mange shotgun shells. Men hvor fanden blev det shotgun af? Det husker jeg ikke. Det er jo lidt dårligt. Hvad fanden hedder det nu? Game designs, map designer, at han med masse ammunition til et våben, man ikke finder. Så det må være noget, jeg overset, eller så er det simpelthen for dumt. Ja, jeg bliver liggende. Fuck, der er mange, mand. Skal du lige lade dig? Prøv at holde, mand. Jamen, så ram ham dog for helvede. Skulle du bruge 9 skud på det pis der? Det var til grin. Okay, okay, man. Motherfucker, man. Det var super nederne der. Der var lige flere, end jeg regnede med. Okay, og så er der selvfølgelig også en fucking sniper derovre. Hvor er du henne? Jeg nægter at bruge min sidste bandage, det kan jeg også lige sige. Motherfucker, man. Jeg skal kraftedeme give dig trigger happy, man. Nej, nu tog jeg den alligevel, ved jeg. Det nægter jeg. Det nægter jeg. Jeg kan kraftedeme ikke tage den der. Det er jeg helt sikker på. Nu flækker vi dem alle sammen. Okay. Gid, jeg havde en fucking skål, man. Brug nu endelig fucking alle skuddene på nak 1. But just do it. Ja, det der, det er bare rend mig i røven. Ja, brug hovedet næste gang. Så kan man lige drikke noget kaffe og få lidt liv, eller hvad? Nej, ingen opstrammer. Der havde vi nu liv. Og lige bange for, at vi havde gået forbi det. Nice. Så skal vi køre på den der hjertebanken længere. Nå, nice. Jeg skal bare komme væk fra den her rotterede, mand.
Nice. GG, well played. Det tog da ikke så lang tid, så... Ja. Tilbage til fucking England, eller et eller andet. Yes, sir. Så... Ja, tak for den her gang, vil jeg sige. Så den næste bane, det er vist en tur til Paris, så den er også lidt special. Og så begynder det at blive en smule uhyggeligt, hvis man er bange for edderkopper. Så ja, og andet. Så jeg siger det. Følg med til næste afsnit. Hygge og hejse. Hej.